Step dictionary. Så jeg kan ikke nå at lære. Jeg må komme min nød, der er lidt tæt. For det grill, den smøller. Jeg er bygget med de 60-tals. Hvor er det måned i hat? Hvordan fik du den røde pants? Hvor er det bag i grunden? Jeg har lyst til at kigge sig ud. Jeg har lyst til at bo i gamer. Jeg har lyst til at se hele verden. Lad os starte. Undskyld mig, baby. Jeg har set dig før, og jeg står. I hører mig. Undskyld mig, baby. Hvem er du?